Hvad fanden er Weingarten? Det tror jeg, det er et spørgsmål, vi rigtig tit bliver mødt af. Ja, det er sådan... Ja, hvad er Weingarten egentlig? Dem, der spiller hen i byen. Ja, det er det også. Men det er også meget mere. They know each other for centuries, and they are when the youngsters come in, they pick them up. So it's a family. It's the energy from the field. It's the energy they show the audience that makes them so special. De gør det godt. Ja, jeg elsker, når de går igennem byen og spiller. De kan spille, og de vil spille godt. Byen er jo også lidt tæt på Weingarten, ikke? At de repræsenterer, ikke? Så det synes jeg er flot. De er jo bare knaldhamrende dygtige, ikke? Så jeg kommer gerne, når det stiller op her i Vejenby. Når man siger Vejen, jamen det mange steder, så siger de, jamen det er jo der Weingarten kommer fra. Det er godt for os, når de kommer rundt, og de kommer ud og præsenterer vores by, kommune. Så det er så flot. Så flot. Er du lidt stolt af det? Ja. Jamen det tror jeg, man skal være for at være, og brænde for det. Så skal du være stolt af det.